I første del af min SharePoint 2016-serie skal vi i gang med at installere SQL 2014, som skal benyttes som backend til vores SharePoint-server. Inden vi kan gå i gang med at installere SQL Server 2014, skal vi først have tilføjet .NET Framework 3.5 på vores server, som skal fungere som SQL-server. Den her server er i forvejen meldt ind i mit domæne regionvest.dk, og så er den patchet fuldt op med opdateringer fra Windows Update. Ellers er der ikke foretaget nogen konfiguration på denne her server. Men vi skal som sagt have installeret .NET Framework 3.5, så jeg går lige op under Configure this local server her og klikker på Add Roles and Features. Så bliver vi budt velkommen af den her lille guide her, hvor vi bare skal klikke på Next, Next igen, og Next, og Next. Og så skal vi lige sætte flueben i .NET Framework 3.5 Features. Vi klikker på Næste, og klikker på Install. Og nu er det så smart, at jeg kan pause videoerne, så I behøver ikke sidde og vente på, at den her installation bliver gennemført. Nu er installationen af .NET Framework så gennemført. Det tog omkring 5 minutter eller sådan noget. Så jeg klikker nu på Close. Og så er vi sådan set klar til at installere SQL 2014. Så jeg lukker lige Server Manager ned. Og så isætter jeg SQL Server 2014 ISO-filen. Og den finder I også et link til i den artikel, hvor I har fundet den her video. Jeg har nu isat ISO-filen, og der kommer det her lille vindue heroppe, og her kan vi lige klikke en gang, og så vælge Run Setup Exe. Kommer den ikke frem, så bare åbn Explorer-visning, og så find DVD-drevet, der er blevet mounted, og så kør Setup Exe-filen. Så starter det her SQL Server Installation Center op, og vi skal egentlig bare klikke på Installation og vælge New SQL Server. Og jeg vælger Evaluation her under, hvorfor en edition jeg ønsker at benytte. Klikker på Næste. Læser og accepterer licensaftalen, og hernede kan jeg vælge, om jeg ønsker at deltage i Customer Experience Improvement Program. Og det vil jeg gerne, så jeg sætter flueben her, fordi hvis der nu opstår nogle fejl eller sådan noget, så bliver de sendt til Microsoft, og så fikser de måske fremadrettet. Jeg klikker på Next. Og jeg vælger lige Use Microsoft Update, lige for at tjekke, at jeg har de nyeste opdateringer. Det her, det er SQL Server 2014 Service Pakke 2 integreret installationskilde. Jeg klikker på Næste. Og nu har den sådan ligesom kørt nogle regler igennem for at kontrollere, er den her platform klar til at få installeret SQL Server. Og vi kan se, at der er et udråbstegn her ved Windows Firewall. Og det er en advarsel om, at vores Windows Firewall PT blokerer for kommunikation på port 1433. Det skal vi nok få løst i en kommende video. For nu klikker vi blot på Next. Og vi vælger så, at vi vil lave en SQL Server Feature installation. Klikker på Næste. Og vi skal have installeret Database Engine Service hedder det. Og scroller lige lidt ned her. Så vil vi også gerne have de komplette management tools til SQL Server. Så klikker vi på Next. Og nu kan vi så gå ind og lave vores instance konfiguration. Man kan have flere SQL Server instanser kørende. SharePoint bør køre på sin egen instans. Man bør ikke blande sammen med andre instanser. Så hvis den her server her allerede havde en SQL Server installeret, så vil man gå ind og lave en ny instans, så man kan lave en isoleret instans til SharePoint. Nu skal jeg kun have en enkelt instans af SQL Server kørende her på den her server, så jeg vælger bare Default Instance og klikker på Next. Så har vi så vores SQL Server Agent og vores SQL Server Database Engine. Den skal have en servicekonto at køre under. Og som standard er det bare nogle indbyggede konti her. Det ønsker jeg ikke, så vi skal lige over på vores domain controller og have oprettet en servicekonto til SQL-serveren. Nu er jeg så over på min domain controller, og her klikker jeg lige på Tools. Og vælger Active Directory Users and Computers.
Og vi skal have lavet en ny bruger, så jeg højreklikker her og vælger New User. Og den får navnet SQL Service Account, og så kalder jeg den bare for SA_SQL. SA for Service Account, og så lige underscore, hvad det er en Service Account til. Og det er så til SQL. Klikker på næste. Skal så angive en adgangskode. Og jeg sætter flueben i, at brugeren ikke kan skifte adgangskode, og adgangskoden udløber aldrig. Det er selvfølgelig en rigtig god idé at benytte en langt længere og mere kompleks adgangskode, end den jeg har angivet her til sin servicekonto, og heller ikke sætte flueben i password never expires. Man skal naturligvis så huske at skifte adgangskoden på SQL-serveren, så de to services, der benytter det her login, fortsat vil fungere. Jeg klikker på Next og Finish. Med det på plads kan vi vende tilbage til vores SQL-server eller kommende SQL-server. Under SQL Server Agent klikker jeg nu, og der kan jeg så lige klikke på den her lille pil her og vælge Browse. Og indtaste SA_, tryk på Enter, og så fandt den så min SA_SQL konto. Så skal jeg angive denne kontos adgangskode. Og det samme med SQL Server Database Engine. Der klikker jeg også lige her på den lille pil. Klikker på Browse. Indtaster SA_, trykker på Enter. Og angiver igen adgangskoden til denne service-konto. Nu skal vi så have angivet Authentication Mode, og den lader vi forblive på Windows Authentication Mode. Og så skal vi så have angivet en SQL Server Administrator, og der vælger jeg bare Add Current User. Det vil sige, at den bruger jeg pt. Er logget på med, og det er domænets administrator. Så har vi Data Directories, og her naturligvis følge Microsoft Best Practice. Man skal ikke have tempdb og logfiler osv. liggende på C-drevet. De skal ud og køre på nogle hurtige diske, så man får maksimal performance. Men mere om det kan I læse om i den artikel, jeg linker til. I den artikel vil jeg også have fundet den her video, der kan I læse alt om disk performance på sådan en SQL-server. Den sidste fane herovre hedder FileStream, og der skal vi ikke ind og pille ved noget lige pt, så vi klikker blot på Next. Og nu er vi så klar til at installere SQL Server 2014, så vi klikker på Install. Og I skal så naturligvis ikke sidde og vente i flere minutter eller halve timer på, at den her installation er gennemført. Så med et lille magisk pausetryk kan I så fortsætte efter installationen her er gennemført om et kort øjeblik. Og whoopty, så blev installationen af SQL Server 2014 gennemført, og vi kan se, at det hele er blevet gennemført med succes. Så det er jo fint. Vi klikker på Close. Vi kan også godt lukke det her vindue ned her. Og så kan vi prøve at åbne SQL Server Manageren. Og det ser jo fint ud. Der er blevet oprettet nogle systemdatabaser her, og vi kan højreklikke her på database-serveren og vælge Properties og se nogle informationer omkring vores SQL Server instans. Det sidste vi skal have gjort, og som jeg ikke gennemgår i videoen, det er at vi lige tager et smut forbi Windows Update og får patchet serveren fuldt op, efter at vi har installeret SQL Server 2014. Tak for nu.